Hej Jacob, det er Julie, og jeg vil gerne lige snakke omkring vores screencast omkring rutsjebaneprojektet. Øh, vi starter med første spørgsmål, som står: vis og forklar, hvad en sekant er, og hvad en tangent er, når vi taler om grafer. Og en sekant, det er altså en ret linje, som skærer igennem begge pågældende punkter. Her har vi A og B på vores graf, og det er simpelthen den rette linje, der skærer igennem begge. Tangent derimod, det er en ret linje, der kun skærer igennem det ene af de to pågældende punkter på grafen, med samme hældning som grafen. Altså så tæt som muligt den samme hældning til som grafens hældning, som I kan se her, hvor vi har den kører igennem A, og så tæt som muligt, indtil den så kører videre vores graf. Og det er helt uden at ramme den, så tæt som muligt uden at ramme vores tangent skal være. Så har vi, hvad er differenskvotient, og hvilken formel kan man bruge til at finde den. Differenskvotienten er egentlig faktisk bare hældningen af vores sekant. Så det her, det er den hældning, vi har, for eksempel. Og for at finde den hældning matematisk, der har vi en formel, der hedder f af x minus f af x0, divideret med x minus x0. Og hvad er differentialkvotient? Jamen, differentialkvotienten, det har vi for eksempel i vores rutsjebaneprojekt. Der har vi rutsjebanekuglens øjeblikshastigheder, som er differentialkvotient. Og symbolet for denne her størrelse hedder mærke af x0. Og så har vi, hvordan den matematisk defineret. Og den er defineret matematisk ved at sige, at vi har her differenskvotienten, der går mod differentialkvotienten, når x går mod x0. Og hvordan vi kan vise det grafisk, det er simpelthen, man flytter ligesom, altså man lader simpelthen x nærme sig så tæt på x0 som muligt, og dermed så har man altså sekantens hældning, der går mod et bestemt tal, som der kaldes k. Og hvad vi bruger differentialkvotienter til i forbindelse med det her projekt, det er simpelthen beregning af de her øjeblikshastigheder for kuglen igennem den bane i rutsjebanen. Og for at vise den grafisk, så har vi taget vores øvelse 7 med, hvor vi skulle lave vores eget video med den, og gå ind i Logger Pro og så videre, og lægge det ind i Maple og regne ud. Og vi har taget en polynomiel regression af grad 6. Og hvis vi så antager, at vi har et givet punkt her på 0,8, der hedder x, og vi har et givet punkt her ved 1, som hedder x, så er det simpelthen, at vi bare lader simpelthen så bare x nærme sig x0, sådan så sekanten er så tæt på grafens tangent som muligt, uden at røre. Så uendeligt tæt på som muligt. Og så har vi her vist eksempler på grafer, der ikke er differentielle at forklare for. Og vi har 2 grafer her, som vi har fundet, hvor at den grønne her for eksempel, den er ikke differentiabel, fordi den har et såkaldt knæk. Og det her knæk, det opstår altså, fordi at x, det står som en numerisk værdi. Og det betyder altså, at numerisk værdi, de omskriver minustal til plustal. Bare lige sådan, så man ved det. Som man så fint kan se her. Og vi har en med huller i herovre. Og simpelthen, når vi har knæk eller huller, så kan der ikke laves en entydig tangent. Og dermed kan der ikke beregnes differentialkvotienter. Fordi at man ligesom skal bruge tangenten til det. Og derfor er de ikke differentiable. Så det var alt for mig, og så må du have en god weekend. Hej!